fast kerne tager derned hver sommer. Hvem? Mig og Rasmus Seebach og Christian Bitz og Niklas Bentner. Simon? Godt. Jeg troede faktisk, I ville være lidt flere. Folk ryger jo videre systemet eller bliver løsladt. Ja, Niels har været her landet år. Simon? Det har han da. Markus, vi skal have fundet en stemme til dig i koret. Ja, tenor. Ja, hvis du bare lader os om at afgøre det. Det er enormt vigtigt, at der er balance i sådan en kor her. Niels har sunget i kor i 17 år. Ja, men hvad skal jeg gøre? Du skal synge for os. Okay. Hvad vil du gerne, at jeg skal synge? I. Undskyld. Ej, du bare, du sagde, du. Jeg vil ikke have dig til noget som helst. Vi. Koret. Hvad vil I gerne have mig til at synge? 160. Mener du det? Mener I det? Kender du den, ikke? Ja, jo, jo. Selvfølgelig kender jeg den. Godt. Bare du er klar. Ja. Der er et yndigt land. Okay, jeg kommer lige til at stoppe dig. Du har faktisk meget fin vibrato. Men man kan sagtens høre, at den skal meget dybere ned. Men det er jo sådan her, min stemme er. Ja, det kan være det, som du tror, din stemme er. Men man kan sagtens høre, at det lyder anstrengt. Prøv at synge dybere. Der er et yndigt. Ja, så skal vi lige have tempoet på. Den skal gå hurtigere. Det er nationalsangen. Jeg har sunget den 1000 gange før. Har I det? 1000 gange forkert, måske. Markus, du skal ikke blive flov. Der er rigtig mange, der synger den for langsomt. Prøv forfra. Hold den dybt nede, og så godt med tempo. Sådan der. Okay. Der er et yndigt land. Nu ryger du op igen. Helt ned. 3, 4. Der er et yndigt land. Det er bedre, så hold tempoet. Det står med brede bøger. Endnu hurtigere. Nær Salten Østerstrand, nær Salten Østerstrand. Det bugter sig i bakken. Det er lidt lys. Bare kør. Ja, kom. Ja. Det bugter sig i Bakkedal, ja, det hedder gamle Danmark. Godt. Det er fra jer selv, og det er fra jer selv.